Hos Cares.dk finder du altid en bred vifte af forskellige værnemidler, som beskytter dig mod at blive smittet med sygdomme og andre bakterier og virer her i samfundet. Du kan altid finde mundbind og visir, som beskytter dig mod smitte med sygdomme gennem nys og hoste. Selvfølgelig også handsker, som beskytter dig mod at blive smittet med sygdomme gennem berøring. Men selvfølgelig også engangsforklæder, som beskytter dig mod at få bakterier og andre virer på din beklædning. Handsker er en af de helt centrale forbrugsvarer blandt mange erhverv. Derfor har vi hos Cares.dk samlet et bredt udvalg af nitrilhandsker, vinylhandsker, plasthandsker og latexhandsker. Alle vores handsker er pudderfrie og fås selvfølgelig i forskellige størrelser og farver. Du kan altid finde engangshandsker, som er fødevaregodkendte og CE-mærket hos os. Så hvis du har brug for hjælp og vejledning i forhold til værnemidler hos dig, så kontakt endelig en af vores konsulenter på telefon 24 25 02 22.